Som det blev nævnt, så har jeg og min kone været her. De kom faktisk allerede onsdag aften. Og jeg fik lov til at følge med til en ugenlig, eller noget, der faktisk foregår flere gange om ugen, tror jeg. En radiooptagelse og udsendelse. Var det ikke direkte vejen? Nej. Jo. Sammen med Allan i Aalborg Radio. Det var interessant og det var spændende. Jeg synes, det er en fantastisk ting, at vi har disse medier. Om lidt senere, så skal jeg fortælle lidt om det, vi er meget optaget af med at sælge tv. Og der har været inspirerende at være her, fordi jeg har stødt ind i nogle meget dedikerede personer her, som brænder efter at få lidt mere fat i det med at betjene kamera og sådan noget. Altså, vi overvejer at lave en nordjysk afdeling af FKP TV. Det kunne være fantastisk. Det, der har været en af begrænsningerne, det er jo det, at det tager sin tid altså, at lave TV-program. Skal gøre os ordentligt, ikke også? Vi har verdens bedste budskab at bringe. Det skal vi ikke bare sådan tjuske igennem. Men vi har altså en tidslimit, en deadline hele tiden. Hver eneste uge, skulle jeg ikke til at sige om det nu, men bare lige komme til det. 24 programmer om ugen, det er altså mange programmer. Det er mange programmer. Og så det har været, der har været meget at se til. Meget af det står fandme lidt med, hvor meget jeg kan overkomme. Men jeg fryder og glæder mig over at kunne ligesom se rækkevidden af det, vi gør. Altså, både radio, men måske endnu mere tv, der er det jo sådan, at vi er sådan et program, der bliver sendt her i Danmark, og via vores kanal på internettet, men ikke mindst også igennem vores samarbejdspartner i Island. Der har vi det, der Gospel Channel. Jeg hørte faktisk nogen fortalte, at de havde ikke computer, men de kunne se Gospel Channel. Og ved I hvad? Vi var så begejstrede i starten, da vi begyndte at sende det op 2003, det er 10 år siden. Der var vi tænkt, får vi virkelig lov til at komme med 4 gange om ugen? Ved I hvad det er nu? 2 gange i døgnet får vi lov til at blive sendt. Og ved I hvad? Alle hverdage er det kl. 18. Så dem af jer, der har Kanal Digital, kan gå ind på, jeg tror det er Kanal 178. Og andre har, det var et andet firma, jeg kunne høre, I havde, jeg kan ikke huske, hvem det var. Skåfag var det, ja. De har også Gospel Channel. Vi har været her siden i onsdags, og vi har bare nyt samværet med vores venner her. Men, nu, jeg vil så sige, lige familien må ikke svare på det, men så spørger den øvrige del af en forsamling. Hvad tror I har været hovedemnet på de der programmer, vi har optaget med forkyndelse, undervisning af Allan? Hvad tror I har været? Er der et ord, I kan komme i tanke om? Noget. Amen. Nemlig. Jeg har stået og frydet mig. Jeg har næsten glemt at filme. Der var der for lov til at styre kameraet. Begge to på skift. Og jeg har været så velsignet af at lytte til det. Så jeg har bare stået og takket her. Men derfor så må jeg så sige. Nogle af jer risikerer altså for anden eller tredje gang at høre den samme sang. Ja, det hører den samme sang 3 gange. Det går vel nok. Men det er fordi, at jeg synes ikke, at der er en sang, der mere præcist rammer ind i netop det centrale, det budskab, jeg lyttede til. Det har været så vidunderligt. Og ved I, hvor nåden den bliver vist, som rent fysisk? Vi skal ned i Mellemøsten, vi skal ned i Israel. Hvor tror I i Israel? Er der nogen, der så godt kan tage? Var der nogen, der så godt kan tage? Det var der. Det tror jeg også på. Længe vandrer jeg i fredløshed, kendte ikke Jesu kærlighed, vidste ikke han for mig der led på Golgata. Lykkelig ved Gud.
til jorden ned. Stor og underfuld, den kærlighed ved Golgata. Nåden bærer grænseløs og rig.
intet kunne sige. Himlens tron sagde, der var en frelser. Han fjernede min synd og ved. Jesus, yeah.
kan gå.